Hej og glædelig jul derhjemme. Puha, det smager sjovt i munden. Nu, jul har aldrig været min stærke side. Men jeg vil da dele et enkelt minde med jer, som bliver ved med at jage mig i mine drømme. Om den fulde onkel, som vi alle sammen har, der den 24. vælger at vælte rundt ind over Rigsalermangen og hive mønter ud af ørerne på alle festens børn til stor glæde for alle, eller i hvert fald for onklen. Og jeg har tænkt mig i dag at afsløre hemmeligheden bag mønt i øret, så I kan lave det fantastiske mirakel, når I drikker jer fuld ind over Rigsalermangen her den 24. for jeres nære og kære. Man skal bruge en stor mønt, jo større jo bedre. Og så kan man bruge sådan en her. Og så handler det i bund og grund om lige at give den et rigtig godt lag. Og så hver gang man ser et barn resten af december indtil den 24. så går man lige over, og så sætter man den lige der. Lige der. Bum. Og så er man klar. Og det er det hele, der skal til. Så rækker man lige ind og siger haps, hov, og får lidt hår. Og det er møntmiraklet, som jeg vil dele med jer her i dag. Jeg håber, I får en rigtig, rigtig god juleaften.